Der har de så. Ja, sådan, så er vi tilbage. Ja, jeg fik Ja, vi er tilbage nu. pickaxe. Og nu tager... Øj, der er en af de her. Lol. Vi har lige pizza op i minen, og... Holy shit. Okay, jeg har 15 af de der risky souls på mig. Ja, det er ret risky det her. Okay, for vi ikke skal dø på vejen over os, på vejen tilbage. Skal jeg ikke bare tage runnet alene? Hold ham hen. Følger han efter mig? Nej. Godt nok. Okay, Victor han er tilbage over i minen lige nu. Øj, oh shit, fuldt i givet. Holy fuck, der er så mange gode. Ja, jeg er bare over til cellerne. Hej ved, til mig. Sådan der. Vi er safe, mand. Damn, det føles godt. Okay. Victor, så skal vi lige ind og plante ind i din celle. Ja, jeg har også en potato og en carrot. Jamen, det kan vi ikke sælge. Det skal vi ikke plante. Det magter vi ikke. Kom. Jo, vi skal det. Nej, vi skal jo ikke sælge det. Vi skal udnytte vores wheatplads. Nej. Okay, vi starter lige med at styrke de her 4 wheat. Ja, move, men lige. Smut lige. Smut lige derfra. Og så placer vi den der seed. Bum, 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 bum. Så er vi sådan set i gang med vores, hvad kan man sige, wheat-dyrkning. Hvad laver du? Du skal ikke dyrke det der. Indtil videre bare. Ja, okay, fint nok. Indtil videre. Indtil vores seed er growet. Men i hvert fald, det var sådan set det, vi ville gøre indtil videre. Det kan være, vi skal lige gå ud og PvP de sidste 4-5 minutter. Så kan vi lige, bare lige PvP lidt. Vi går for dirgearet. Vi går for en, Vi går for en dirgearet. En sol. Vi tager bare en eller anden dirgearet. Nej, der var det. Hold op. Surprise, motherfucker. Ej, vi gider ikke være kedelige i videoen. Jamen, jeg gider ikke være kedelig i videoen, så lad os bare tønse fuldkommen. Hallo, Mujaffa. Vent lige, det magter jeg ikke. Hold lige dem bare. Det var, man kan du så. Come og fight, skriver vi lige. Come og fight. Jeg har en mil til. Vent lige. Fight. Nej, det er forkert. Nej, det gør vi ikke. Gør? Nej, det gør vi ikke engang. Nej, jeg skal bruge noget mad. Han skulle bare prøve at ligge mega langt væk. Og så skal vi så starte sporten. Det er givet! Og så bliver vi til ham? Ja, selvfølgelig. Skynder han ser os ikke. Han løber. Han løber. Han måske love. Kom nu, hjælp mig! Jeg dør. Ja, vi fik ham! Yes! Kom nu, vi skal væk. Ind herinde, skynder. Jeg har en halv HP. Skynder. Jeg er inde. Jeg fik ham. Han har 46 soul og alt muligt. Jeg fik ham. Prøv lige at kigge på mig. Shit, yes, vi fik ham. Holy shit. Okay. Jeg tror, det er et sted, vi slutter videoen af rigtig dejligt glædeligt. Holy shit. Holy motherfucker. Oh shit. Holy shit. Ja, okay. Jeg tror, det var sådan set nogenlunde... Har han noget jord? Havde noget jord på sig? Nej. En opgraderet fiskestang, men lad os sige. Jeg kan sige 2. Stærkt. Det sker. Vi skal ud og Og fiske. diamond hjelm. Jeg har chestplate og dia. Jeg har dia chestplate. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Ja, okay. Prøv lige at se, jeg har dia chestplate og... Shit. Diamond. Oh shit. Holy fuck. Okay, jeg tror vi slutter videoen af her for den her gang. Det var dejligt, I gad at kigge med. Så have en god dag. Vi streamer selvfølgelig episode 2 om ikke så længe. Vi ses.